Hey guys! At the scene of crime på vej ud til posen. Ja. Ja, eller rettere sagt lige nu, da vi får for morgenmad, Christian. Vi skal ned på AO og morgenmad sammen med Morten Havstrup. Og klokken er... Selvfølgelig. Vi står op klokken 6. Eller jeg står op klokken 6. Ja. Du står op klokken færdig, så vi kører over 6. Så vi er klar. Vi har bilen virkelig proppet. Og ja. Nu skal vi ned i morgen. Nu skal vi ned i morgen. Morten kører rundt i den sygeste store Land Rover og trækker bare alt efter sig med en hastighed af 110 km/t. Så han er langt foran os, men nu skal vi ned og have noget at æde, og så håber vi, at nu lægger vi videoen ud senere, men vi håber, at vi ser jer på posen. Vi glæder os. Jeg håber, I glæder jer. Ha' det godt. Og der kører Morten, og hvad hedder han anden? Det ser jeg sgu ikke på noget af. Det har du heller ikke fundet ud af. Jeg synes heller ikke bare arbejder sammen med, at vi går her til morgen. Nå, guys, nu har vi været på AO og fået morgenmad, sådan hvad vi nu lige kunne nå. Og der, hvad er det han hedder? Morten Kano. Nu kører Morten Kano. Ja. Nu kører Morten Kano på arbejde, tror jeg. Ja. Og så kommer han over og spiller på posen for jer og venner på plader formentlig. Hvis han kan få lov. Det kan han. Han er klar. Ja. Så, hvor helvede blev Jeg starter. hold kæft, mand. Okay, men altså, nu tager vi ned på posen. Vi glæder os. Og nu er klokken altså blevet snart 20 år 7. Og det er fedt. Det er fedt. Og kaffe. Jeg har drukket min. Men random ting klokken 20 år 7 om morgenen. Det er okay. Så er vi her. Det her, det sker klokken 12 i dag. Det er jo altså bare dejligt der. Vi skal stå der og have vores egen lille fest. Alle jer dejlige gæster, som der kommer og kigger til hos os. Holder han bare deroppe og kugler. Så, kom så. Ja. Ved du hvad? Vi tager en videoblog senere. Go. Skål. Ja, guys. Christian. Vi er klar. Det lyder klar. Det her, det er det tungeste, jeg i mit liv har prøvet. Hvad? Det var fint, hold kæft. Og vejret er godt, det bliver bare lidt. Og vejret er bare pissegodt. Solen skinner, og der er sådan en snært af blå himmel. Det blæser en lille smule, men... Ej, det blæser godt til, men fuck nu det. Altså det her, det er jo noget andet end gatten, og for det der. Ja. Det var også nogle spark røv, man tager til det her. Nå, skal vi? Vi skal. Vi ses. Så er vi i gang! Lad os kigge på det! Lad mig høre
Som man kan se, så vild var festen. Vi har simpelthen fået pyntet vores bil op i sig selv. Vi er færdige nu. Eller rettere sagt, det er vi ikke. Nej, vi skal hjem til mig og læse af. Så skal vi ind til Primes lager. Og det er langt. Og bagefter skal vi ind og sætte anlægget op i billedcenteret. Så vores dag, den er ikke slut endnu. Den slutter først i nat. Så ja. One of those days. Guys, tale jer på posen. I gjorde det fantastisk. I var eminente. I gjorde vores dag virkelig vidunderlig. Og nu skal vi ind til Primes lager her om lidt. I vores himmel. Altså, der er jo alt, hvad man kan forestille sig. Og så skal vi til Spillercenteret, og det bliver vildt. Vi har en god dag. Jeg håber, I havde en god dag. Og Christian, har du noget at sige til dem? peace out, man! Christian! Hvad så? Så nu er der jo sket noget siden sidst. Ja, vi skulle ikke til Bella alligevel. Vi skal ikke til Bella alligevel. Så... Og det har vi det vel nok fint nok med. Vi er bare hamrende trætte. Så nu skal vi ned på posen og pille stillaset ned og komme se det dejlige vejr. Og køre ud med det, og bagefter det, så skal vi hjem og holde fest for os selv. Fordi det her, det skal fejres. Det var så fedt. Så, men det her det er lortevejr skal vi nu pille stillaset ned i. Og det tager vel nok en halv time, 3 kvarter. Nej, 20 minutter, så er vi kørt. Jeg gider ikke mere. Nej. Det skal bare gå chipt. Men hold kæft, hvor var vi heldige med vejret. Jamen det var vi. Altså det regnede i 10 minutter. Så, men altså... Billedcenteret skulle de ikke have hjælp til, så vi hopper bare... der er en tank. Kan vi ikke hoppe ind på den? Jo, kan vi godt. Vi skal have noget sukker. Jeg ved ikke, om I kan se det på os, men vi er trætte. Meget trætte. Så... Piv. Kæft, mand. Så nu vil vi trods regnvejret gå udenfor og få os noget mad. Og noget sukker. Og I'll see you later. Så fortæller du folkene med en stille og rolig afslappet stemme. Bla. Jeg vil sgu da meget hellere se din lille tissemand. Nej, altså. Se. Tissemand. Nå. Ja, vi er færdige. Bogstaveligt talt. Klokken er 9:30 nu. Og scenen er pillet ned og afleveret, og anlægget er afleveret, og vi er lige trillet hjem. Så nu skal vi i byen. Vi ved ikke hvor endnu, men vi skal i byen. Vi ses. Så, Christian. Nu er vi på vej. Ikke? Nej, okay, så. Nu er vi på vej hjem. Ja. Klokken er 2:30 nu. Klokken er 2:30. Vi har lige været inde og spille på skoven i Skovler. Sammen med min gamle Christoffer Harding. Også kaldet Five Mellow. Fifth Mellow. Ja, okay. Det der TH gør det til fifth i stedet for five. Ja. Men vi er på vej hjem nu. Vi er nok først hjemme mellem 3:00. Og det var sådan cirka det, vi gik i seng sidst. Så har vi altså været oppe i 21 timer, hvor vi faktisk har arbejdet. Fra start til slut. Jo, bare det er. Respekt. Men vi spillede lige lidt klub her også i dag. Vi valgte simpelthen at fejre posesuccesen og tage på klub og spille lidt og hygge og danse og de var godt nok tunge, men sådan var det. Men det var I ikke. Det var I ikke på posen. Nej. I var dejlige. Jo, det er I jo altid. Nu er vi trætte. Hjem. Nu er vi hjem og sove. Tror vi igen, vi ved det ikke, fordi vi har troet en del gange, at vi godt vil hjem. Nu må vi se. Ja. Så måske kommer der mere, måske det er det sidste. Lige meget hvad. Så nu skal vi alle sammen derude. Hej. Hej.